Hej alle sammen, mig og min fætter her, Linigoob. I burde gå ud og tjekke ud hans kanal. Hans kanalsnavn er Linigoob 1 Place, og min kanalnavn er Double Trouble Dude. Anyways, vi har simpelthen klaret dragen og tog dens æg. Vi lægger den ind i der bur der og pynter det lidt op. Og ja, det er bare en lille video, en meget ganske kort video. Vi vil bare gerne sige, hvordan vi har klaret dragen. Eller besejret dragen. Jeg vil også godt sige, at det er første gang, at jeg klarer Enderdragen på Bedrock Edition. Jeg plejer at gøre det på Java Edition, men denne gang var det simpelthen på Bedrock Edition sammen med en awesome YouTuber. Albert, hvad hedder du? Double Trouble Dude. Du hopper. Det er lige meget, du kommer til at sige min navn. Det er lidt lige meget. Ups, en endermand. Okay. Linigoob dræbte. Men okay, men jeg vil også bare sige, husk at downloade Lunaclient, hvis I bruger Java Edition. Er det ikke rigtigt, Albert? Ja, hvis I bruger Java Edition, så prøv Lunaclient. Det er en helt fantastisk client. Ja, det er det. Er det ikke en... ja, vil du sige det sidste ord? Ja. Vi ses. Eller... Ja, vi er klar the end. Det er bare det, vi siger. Det er bare det, vi vil sige. Og jeg fik en OP, og vi bør begge to få en OP pickaxe. Ja, jeg fik en... Må jeg lige vise dine viewers epic tryllestik? Nu er jeg her. Nu er jeg her. Sejt. Vi ses. Vi ses.